Rigtig hjertelig velkommen her til Kulturhave. Min gæst er blot 22 år, kulturel iværksætter og direktør i sit eget firma. Hjertelig velkommen til dig, Malte Haug. Mange tak. Og 22 år, Ja. det er jo ingen alder. Men når man kigger på dit CV, så siger man, at du har altså været rigtig i gang i lang tid. Ja. Og du startede jo også rigtig, rigtig tidligt. Det må man sige. Altså, hvornår var det? Altså, du gik på skærmen, og altså, ja. du beskæftigede dig jo med medier lige med det samme. Altså, jeg har jo haft interessen for at arbejde med kunst og kultur og sådan på alle mulige planer helt tilbage fra børnehaven, hvor jeg ville styre slagets gang, når vi skulle lege og den slags. Og på et tidspunkt, kan man sige, der skal man ligesom finde en undskyldning for at gå udklædt. Og så startede jeg til teater. Og derfra begyndte jeg så ligesom at få den her interesse i første omgang for skuespillet, men jo sådan i det hele taget det at fortælle historier. Mm-hmm. Så fra meget, meget tidligt. Jeg startede vel til teater som 9-årig. Og så gik du også på skærmen, fordi der var sådan en ting, du var lidt sur over, og en legeplads, som politikerne ikke gjorde noget ud af. Og vi har fundet et lille klip fra den gang, som jeg synes, vi lige skal se her. Ja. Børnehaver er åbnet, og de har så hegnet den fælles legeplads i Østerjylby inde. Det mener borgerne i Østerjylby er ulovligt. Er det det? Det må jeg melde pas. Det er jeg faktisk ikke klar over, om vi har gjort. Det vil jeg gerne undersøge, hvis det er noget, men det kan jeg simpelthen ikke svare på. Ja, vi følger op med det endelige svar. Der kommer også et svar om lidt. Men jeg tænkte, du får Nykøbing Mors borgmester, Hans Ejner Bertelsen, det var ham, vi så her. Han var lige blevet borgmester der. Altså, der var du i gang i marken. Hvor gammel er du der? Jamen, der er jeg vel en 12 år eller sådan noget. Det er, vi har sådan et skolenyheder på skolen, hvor vi havde fået opsnuset den her nyhed om, at der var en legeplads, der var gravet ind, og så satte vi det her nyhedsstudie op og gik i gang. Ja. Men altså, jeg og mine venner lavede på det tidspunkt rigtig mange sådan små film, både fiktion, men også det her, hvor vi sådan ligesom leger nyhedsværter og journalister. Men det her blev jo sådan en konkret sag, og det var meget sjovt. Så det var også sådan min første indgang til at møde Morsø Kommune og blive interesseret i, hvad der sker lokalt. For det er du også interesseret i, det politiske? Ja, i den grad. Ja, for du har fundet ud af, at det er der også ligger noget beslutningskraft. Ja, det gør der jo. Det gør der jo nemlig. Det tror jeg ikke, jeg var så bevidst om på det her tidspunkt, men langsomt, når du skaber nogle ting og gør det i et lokalområde, så bliver du også mere bevidst om, hvad det betyder at få den opbakning til det, man så sætter i gang. Og jeg synes, at vi skal lige se det endelige svar, for det kommer jo nogle år senere. Ja. Der har vi så fundet et lille klip også. Okay. Det kommer her. Denne gang i Masti Krak på Afvej. Men Malte, du har jo arrangeret, at vi skal ind og møde borgmesteren lige om lidt. Ja. Jeg må sige, at jeg er stadig ikke helt sikker på, hvorfor. Borgmesteren har været med til at få mange af de her ting, jeg har været i gang med til at ske og sådan noget der. Og du har kendt ham længe simpelthen? Ja, helt tilbage fra 6. klasse, hvor der var. Vi lavede sådan en avis ude på min skole, hvor vi dykkede ned i en sag om, at der var en legeplads, som lige pludselig var blevet hegnet ind til en børnehave. Og det kunne vi ikke forstå. Og så endte det med, at borgmesteren og de andre politikere måtte se, at de havde lavet en fejl, og så fik vi en ny legeplads. Ja, okay, det er ret vildt, at du i 6. klasse bare lige har fået en ny legeplads op og stå i Nykøbing Mors. Er det så den her legeplads? Nej, det er Østerjylby. Det her har ingenting med det at gøre. Ja, eksemplet på her, og grunden til, at vi har taget det er jo, fordi du med det samme, din interesse i kunst og kultur, men også i medier, også det politiske, og egentlig så er du måske et eksempel på sådan, hvordan de unge så også kan tage fat på kultur. For ellers så snakker vi jo bare hele tiden om, de er ikke interesserede i det, og de ved ikke rigtig, hvad de vil med det, og de sidder bare og kigger på deres skærme. Ja. Og derfor har vi inviteret dig med her for at sige, der er også nogen, som er helt anderledes. Ja. Altså, og jeg tænker, nogle gange så har det været svært for mange sådan udefra at forstå, du laver lidt med noget kultur, og du laver lidt med noget film og medier, og så er du også interesseret i det der lokale. Altså, hvordan hænger det sammen? For mig hænger det sindssygt godt sammen, uden at der ligesom har været sådan en forkromet strategi eller plan fra starten.
Men altså, jeg har haft en lyst til at fortælle historier, og til at skabe noget sammen med nogle andre, for nogle andre. Og på den måde hænger det sindssygt godt sammen for mig med at skabe noget opmærksomhed om, hvad man gerne vil, og så være med til at rulle det ud, og så bagefter også kommunikere om, hvor fedt det har været, så det kan fortsætte. Så for mig hænger det sindssygt godt sammen. Ja, fordi ellers så har der jo været meget med, at man skal passe på ikke at blive for kommerciel, og nu kunsten for kunstens egen skyld osv. Og det ser ud som om dig og mange af dine kammerater, I boldrer jer faktisk bare i det, og ser ikke de her skillelinjer. Er det rigtigt? Ja, jamen det synes jeg. Altså, jeg tror, jeg er virkelig, virkelig glad for, at jeg på den ene side arbejder med kunst og kultur, og den anden side arbejder i erhvervslivet. Fordi jeg tror virkelig, der er nogle synergier der, og har jo faktisk også, da vi startede op med at skabe sådan en kulturel organisation, det der blev til Ung Kult, gjort det meget, som da jeg startede min filmvirksomhed. Ja, og hvornår startede du din filmvirksomhed? Jamen, det gjorde jeg lige omkring, da jeg blev 15, begyndte vi at kalde os Hovefilm. Og det var mest af alt, fordi vi skulle bruge nogle penge til nogle rekvisitter til de kortfilm, vi gerne ville lave. Og der var mærkeligt nok ikke nogen fonde, der ville betale for, at vi legede rundt og filmede det til en start. Så der lavede vi nogle lokale reklamer, tjente nogle penge og brugte dem på at lave fiktionsfilm. Og da jeg så ligesom var færdig på efterskole og skulle til i gymnasiet, der valgte jeg så gymnasiet fra og gik fuldtid i min virksomhed og med opstarten af Ung Kult. Og så kan man sige, du har også en skuespillerkarriere. Ja. Så samtidig med alt det her, så har vi fundet nogle små klip fra nogle af de roller, du har været med i. Og det kommer her. Hvem er du? Jeg er bare på besøg. Ved du, hvor der er et toilet? Lige rundt om hjørnet. Tak skal du have. Hey, er det egentlig 1 eller 2 ord? 2 ord, tror jeg. Altså at slikke, flere slikker. Er det 1 eller 2 ord? Det er 1 ord. Det er sgu da ikke 2 ord. Pik og slikker er 2 vidt forskellige ord. Det kan godt være myrepik, det er 2 ord, ikke? Men... Hallo? Ja, så kom ud! Hvad fanden laver han, altså? Hallo! Så landsholdsspiller, nej. Der er mindre, kan også gøre det. Ja. Helt sikkert. Selvfølgelig, det kan det. Nå? Hej, Mads. Ham kender jeg ikke. Hvem er han? Ja, også en skuespillerkarriere og jo nogle ret markante produktioner, du har været med i. Ja. Altså, hvordan hænger det så sammen? Jamen, det hænger sammen med, at jeg tidligere, mens jeg gik til teater på Limfjordsteatret på Mors, tog til en casting. Første omgang lidt af en tilfældighed, fordi det var Morten Grundvald, der var instruktør, og jeg er kæmpe og inkarneret Olsenbanden-fan og har været det altid. Så det skulle jeg bare med til. Og fik ikke rollen, men det satte ligesom gang i nogle castings. Og begyndte at tage med til nogle forskellige. Fik en rolle i en kortfilm, og første gang jeg ligesom sådan rigtig var på det store lærred, det var sådan med den første sæson af Digte i 2013. Og så skete der lidt efter lidt, og jeg fik nogle forskellige roller, og større og større også, mens jeg var noget yngre. Og det var vildt spændende, og når jeg var færdig på optagelse, så blev jeg bagefter, for jeg var også interesseret i alt det, der foregik bagved, og hvordan instruerer han, og hvordan filmer hun, og altså, det synes jeg var ekstremt interessant, så allerede der havde jeg også lysten til mere, også til at sætte en retning for historien, som jeg ikke kunne lige så meget som skuespiller, som senere, nu når man også kom lidt mere bag kameraet. Så det er ligesom at det der med at være skuespiller, hvor man bare skal spille en rolle og ikke bestemmer så meget. Ja. Det kan jeg høre, det er Malte ikke så glad for. Nej, altså det kan være et meget godt benspænd, og nogle gange er det måske også sundt nok ikke at skulle bestemme det hele. Men det gav mig en ekstrem lyst til mere. Og til også, og jeg kunne også mærke, at der var nogle historier, der boblede ind i mig, som jeg gerne ville fortælle. Og man kan sige, at noget af det, som du så har startet meget markant, det er Ung Kult. Du nævnte det lige før. Altså en bevægelse, en organisation, som skal få unge til at engagere sig og beskæftige sig og være med til at skabe kunst og kultur. Ja. Og hvornår startede det?
Jamen det startede sådan set, altså jeg har været en del af, eller været på kulturmødet på Mors lige siden starten i 2013, og begyndte så også at være med i nogle samtaler og debatter. Og til en debat under kulturmødet i 2019, der blev jeg ekstremt provokeret, fordi vi talte om ungdomsscenekunst, og jeg var ligesom den eneste unge på scenen, der skulle repræsentere alle unge, og hvad det var for noget teater, vi alle sammen ville have. Og så stod der ellers 4 gråhårede teaterledere. Altså, det blev jeg provokeret af. Og tænkte, hvis jeg ikke skal gøre det samme som alle mulige andre i forhold til bare at lave en klagesang, jamen, så må vi jo prøve at stable det på benene. Og gøre et eller andet ved det. Ja. Og så har vi et lille klip, hvor du lige fortæller, hvad Ung Kult virkelig er. Det kommer her. Okay. Mit navn, det er Malte Hård, og jeg er formand i Ung Kult, som er en forening, der skaber kulturelle projekter for, med og af unge. Vi er nemlig, i stedet for at vi arrangerer en hel masse ting, så producerer vi det selv. Vi producerer altså selv de her kulturelle begivenheder, om det så er en samtale, en kortfilm, en balletforestilling, en podcast, eller hvad det nu end måtte være. Vi er placeret her på Mors og har vores lille kontor her på Radio Limfjord, og er i tæt samarbejde med blandt andet kulturmøder og Morsø Folkebibliotek og en hel masse af de her kulturelle institutioner her på og i og omkring Mors. Men det er ikke fordi, vi begrænser os til det her område. Vi er ude og lave forskellige ting, både i Aarhus og nede omkring Herning og sådan noget der, så vi breder os ud, men tager vores udgangspunkt her på øen. Og vi er i gang med Kulturhave, og min gæst er kulturel iværksætter og direktør Malte Hov. Og vi snakker om Ung Kult, som blev startet, fordi du var provokeret og stod sammen med en masse gråhårede på kulturmødet og tænkte, så skulle der ske noget. Og jeg kan huske, at så kom der noget corona. Ja, det gjorde der jo. Og så flyttede kulturmødet jo fra Mors ind til nogle i København, nogle tv-studier, for man kunne ikke lave kulturmødet. Ja. Men det kunne man så alligevel, for du lavede da et kulturmøde deroppe. Ja, vi lavede et lille mini-kulturmøde med fokus på ungekultur. Det var sådan ligesom starten. Man kan sige, det klip, vi lige så nu her, det er jo også ligesom den der tanke fra start. Man kan også høre lidt, hvor rodet det et eller andet sted er, fordi jeg virkelig var i proces på det her tidspunkt, og havde heller ikke et hold omkring mig endnu. Det her med, at vi er producerende, det er vi jo slet ikke i dag. I dag er vi jo med til at skabe nogle rammer for, at unge kan lave deres egne fællesskaber. Fordi vi ved ikke på Mors, hvad der er bedst for unge i Herning eller i... Så altså man kan sige, det er jo en ekstrem proces, der har været her. Men ja, vi startede jo som producerende, og det første, vi lavede selv, det var jo så Ung Kult-campen der i 2020. Hvor vi... i Mors, ja. Hvor kulturmødet er, yes. Og hvor at du så fik nogle enkelte gæster op. Ja, blandt andet dig jo. Ja, og hvad var der? 50-60 mennesker eller 100? Ja, nok nærmere 50-60 mennesker. Vi lavede det over 14 dage faktisk, fordi vi gerne ville have følge opstarten op på gymnasiet. Det var en meget, meget lang og hård periode. Som jeg sagde, havde jeg ikke rigtig noget hold omkring mig der. Så jeg var faktisk ret overbevist om, da jeg var færdig, det var fint det her, men det skal jeg aldrig igen. Ung Kult skal ikke videre, fordi jeg kan simpelthen ikke holde til det. Det var for voldsomt, altså, fordi jeg var alene om det. Og så kom det jo rigtig videre. Ja, det gjorde det så. Meget videre. Og det snakker vi lige om, når vi lige har set det lille klip her, der kommer nu. Halløj, så er optur taget til Ung Kult for Mors for at se, hvad der sker, så følg med. Vi er på Ung Kult. Hej, jeg hedder Lauke, og vi spiller i Blæs. Det har været en lang tur. Det har været en lang tur. Men det gør man gerne. Fra København af. Det er meget smukt. Det er næsten... Det er meget naturskønt. Ja, med havet og det hele. Det virker lidt som en dejlig hippiefest. Altså man får helt sådan throwback, ikke? Ja, meget til 70'erne. Ja. Meget chill. Det var spændende at spille koncert med det her projekt. Det er første gang, jeg er ude at spille med det. Heldigvis gik det ret godt. Kan vi klippe det, for jeg sagde noget forkert? Heldigvis gik det ret godt. Ung Kult er i dag jo ikke bare på kulturmødet på Mors, hvor I faktisk har jeres eget univers, jeres egne scener, hvor I faktisk sætter jeres egne dagsorden. Ja. Også. Det er jo meget mere. Du må lige fortælle, fra det her 19, hvor nu skal der ske noget, så er det her jo en landsdækkende bevægelse nu, der skal engagere unge og skabe rammerne, som du siger. Og I er jo en stor organisation. Du er jo ikke alene nu. Nej, det må man sige.
Altså efter den hårde opstart der fik jeg simpelthen så god en kreds omkring mig. Og fandt jo virkelig ud af, hvor meget det betyder at have de rigtige folk med og gøre det sammen med nogen. Det gjorde vi, og det her er et eksempel på. Det er året efter, 2021. Der var stadig corona-nedlukning, men vi lavede det igen. Nu sammen med en masse gode folk omkring mig. Og der var det den der gejst opstået. Vi kan det her. Ja. Helt dengang i 19, der lavede jeg faktisk 4 mål i min lille notesbog. Og det var, at vi ville have et ungehus på Mors. Vi ville have 100% vores eget område på kulturmødet. Vi ville lave et nationalt netværk, der gjorde det lettere for unge at skabe kunst og kultur for med unge. Og den sidste, cementere unges stemme i kulturdebatten. Og det har vi jo arbejdet for siden. I 2022 satte vi i gang i vores nationale netværk, som nu har mere end 50 forskellige ungefællesskaber over hele landet med sig. Hvor vi jo hjælper og prøver at understøtte alle de her kulturskabere rundt omkring i landet, især uden for de større byer. Og nu har vi jo et sekretariat, der gør et kæmpe arbejde. Formandsposten er givet videre, sidder stadig i bestyrelsen og har meget med campen at gøre og elsker det. Men vi er jo blevet en organisation, der jo så også rækker langt ud nu og arbejder nationalt, og det er jeg ekstremt stolt af. Men det var bare aldrig sket dengang, hvis vi ikke havde været nogle flere, der ligesom sagde også til mig, at vi ville faktisk godt være med til at gøre det her. Vi tror på den her ambition. Så min provokation til kulturmødet blev til en personlig ambition, og bagefter til en organisationsvision. Og hvad er det, hvorfor er det så vigtigt, at unge de engagerer sig i kulturen? Hvad er det for værdier, som man kan miste, hvis de ikke gør det, efter din mening? Jamen, vi snakker rigtig meget om adgang. Altså kunsten og kulturens fællesskaber, især når de er skabt i øjenhøjde, altså for unge af unge, så er det en vej ind til fællesskaberne for rigtig mange. Måske også nogen, der ikke sidder i sindssygt mange fællesskaber i forvejen. Vi har en stor krise i forhold til mistrivsel med en ny generation, og der tror vi altså virkelig, at nogle af de her kulturelle fællesskaber kan være svaret. Og når der nu sker så meget, også decentralt, så er det virkelig vigtigt, at vi værner om det. Fordi vi har en hel masse unge kræfter, der skaber nogle fede ting, men så flytter de ind for at studere, og det skal de. Det er en rigtig god idé. Men vi skal jo sørge for, at alt så ikke bliver tabt på gulvet ude i kommunerne og nedprioriteret i næste budget, og så starter vi ligesom forfra. Det er jo det, vi prøver at arbejde med. Hvordan kan vi sikre de der fede rammer, så det kan sprudle med unge kunst og kultur, også selvom man ikke bor i hovedstaden eller i Aarhus eller en af de andre større byer? Og det er jo så faktisk lykkedes forskellige steder, hvor I også har fået lavet partnerskaber med erhvervsliv og en bank, der er gået ind og stillet et hus til rådighed osv. Så I arbejder ikke bare med kommuner og offentlige kasser og fonde. I har heller ikke noget mod at tage fat i et erhvervsliv og sige, der skal også ske noget nu. Ja, det synes jeg er jo sindssygt interessant, og der lærer vi også hele tiden noget af vores medlemmer og sådan undervejs og bliver klogere. Men nej, altså noget af vores fornemste opgave, tror jeg, er at bygge bro mellem erhvervslivet og kulturlivet, som ligesom har været opdelt i 2 forskellige kasser. Og det fornemste, man kan få, det er et sponsorat fra erhvervslivet. Vi skal netop tale om partnerskaber. Og jeg tror egentlig også et eller andet sted har jeg været rigtig, rigtig glad for, at jeg har drevet min virksomhed ved siden af hele tiden, og ligesom haft den der feeling med erhvervslivet, og det at drive virksomheden, forståelse for det, og prøve at trække det med over i vores arbejde med Ung Kult, så vi heller ikke skulle løbe ude hele tiden og bare tække penge, men ligesom kigge ind i en samlet vision. Hvordan kan vi understøtte og hjælpe hinanden mellem kunsten og kulturen og erhvervslivet, altså som partnere? Det tror jeg er sindssygt interessant, og der er vi slet ikke i mål endnu, men det er virkelig en dagsorden, jeg tror og håber på kommer til at fylde rigtig meget, også når vi kigger ind i fremtiden. Og det der at være direktør i din egen virksomhed og producere forskellige ting, så har vi bare fundet et lille eksempel på, hvor Vingegaard kommer hjem til Glyngøre efter Tour de France osv., hvor du så også er med, og dig og dit firma. Der kommer et lille klip her. Ja.
der er du så inde og dække en begivenhed. Gå ud altså, fra, at der har været en kunde, og der er et budget, og ja. der skal så dækkes sådan noget som det her. Altså helt ærligt forstår jeg jo godt, at folk tænker, at mit arbejdsliv er en lille smule rodet, og det er mange forskellige ting. Ja. Men det er jo en helt unik historie her, der skal formidles og fortælles. Der var lige pludselig en cykelrytter, der har vundet det største cykelløb, og det var vi så med til at dokumentere. En sindssyg spændende opgave, og det er jo virkelig det, jeg også godt kan lide og brænder for, med at det er så forskelligt. Altså i går var jeg ude og optage videoer om tømmerlærlinge, og næste dag kan man stå til et arrangement som det her i Glyngøre, og nu sidder jeg her med dig. Og det synes jeg er jo sindssygt interessant også, hvordan man så kan bruge noget af den erfaring, man finder herover, det her med at formidle en historie. Hvordan kan vi også bruge det over i Ung Kult-regi og hvor man ellers sidder. Så for mig giver det sindssygt god mening op i hovedet, hvordan koblingen er, men jeg forstår da godt, at man tænker, nu er han der, hvad er det, han egentlig vil? Mm. Og hvis jeg nu spurgte dig, hvad er det, du egentlig gerne vil, hvis du ligesom repræsenterer morgendagens kulturbrugere, kulturelle iværksættere, meget af det, vi snakker om, som vi gerne vil have de unge til, det gør du og mange af dine venner nu. Ja. Hvordan ser du fremtiden? Altså, er du bekymret? Synes du, der er masser af muligheder? Er de unge overset? Bliver de talt ned? Er der faktisk en kæmpe talentmasse derude? Hvordan ser du det? Altså, jeg oplever først og fremmest en hel masse engagement. Altså, så jeg oplever ikke ligesom den der lade facon, og det er nu, vi ser resultatet af curling-generationen. For det er faktisk ikke det, jeg oplever. Men jeg håber på og tror på, og vil gerne skubbe til, at vi ser ud over det der med at sige, jamen døren er åben. At man som etableret kulturinstitution, som erhvervsleder eller som politiker siger, jamen døren er altid åben, man må altid bare komme forbi. Altså man kan sige, det er jo også det letteste, man gør, hvis man har en eller anden svær ting på arbejdspladsen, og man så som direktør siger, jamen I kan bare komme ind til mig, hvis I har en udfordring. Der er ingen, der kommer ind ad den dør. Så altså også det der med at vise, hvad er det reelt, man vil, så der er nogle unge, der så også tør stille sig frem. Og så har vi også som unge jo et ansvar for så at gribe de muligheder, der er. Men vi bliver nødt til at have den der oprigtige tro på, at viljen og lysten til noget nyt og til noget andet og til udvikling er der. Vi vil alle sammen udvikling, men ingen vil forandring. Og det håber jeg ligesom, vi kan være med til at skubbe på, fordi det er der behov for på nogle områder, også de meget traditionelle og konservative områder. Hvad kunne du godt ønske dig, når nu vi siger Ung Kult? Skal de på finansloven, eller kunne du godt tænke dig, der kom en check på 10 millioner, så I kunne lave et totalt paradigmeskift i dansk kulturliv? Hvad er drømmen? Jamen, altså drømmen er jo virkelig, at vi får den maksimale ørenlyd, eller vores medlemmer får den maksimale ørenlyd. Altså at vi bliver hørt i samtalerne. Jeg oplever, at vi er på vej derhen af, men vi vil jo rigtig gerne være med og virkelig tages med ind, fordi vi tror, vi kan bidrage til en bedre fremtid i forhold til netop det med at skabe adgang til fællesskaberne. Så ja, det vil vi da ekstremt gerne. Vi vil også gerne skabe nogle partnerskaber ude i de enkelte kommuner, så vi arbejder ud fra den tretrinsraket, vi hele tiden taler om, som er lokalt engagement, regionale forbindelser og national indflydelse, som jo så skal vende tilbage til det lokale engagement. Så vi skal jo sørge for hele tiden at være til stede derude lokalt, hvor der er behov for os, så vi ikke lige pludselig bare sidder inde og forhandler hele tiden inde på Christiansborg, men at vi også skaber mening for medlemmerne, fordi det er jo derude, vi skal have at vide, hvad det er, vi skal kæmpe for. Men når vi så har den data, så håber og tror vi jo så også på, at vi bliver hørt, taget med ind, når der skal laves nye store aftaler. Og helt konkret kan man sige, vi har måske brug for en national ungekulturaftale, der kan hjælpe flere unge ind i nogle fællesskaber. Det tror jeg på. Og den sidste, den sender vi videre til kulturministeren og kulturordførerne på Christiansborg. Jamen, via Kulturhavet. Tak fordi du kom her, Malte. Ja, mange tak.